Hej alle sammen og velkommen til den her video. Som I nok har gættet på videoens titel, så kommer den her video primært til at handle om øjenskygge. Og der står reklame, og det gør det fordi, at jeg har fået de øjenskygger og nogle andre produkter til den her video i gave fra et PR-bureau. Det betyder ikke, at jeg har fået penge for at lave videoen. Jeg laver videoen af egen frivillige, fordi jeg tænker, at jeg synes, det kunne være sjovt at se. Jeg tænker, det kunne være sjovt at lave de her paletter fra Natasha Denona. De er ret dyre, prisen står lige her, og det er rigtig, rigtig meget for en øjenskygge. I kan lige se, det her det er den store palette, som er den dyre palette, og den er jo sindssygt flot, og skulle også være mega pigmenteret og rigtig, rigtig god. Så det må vi jo finde ud af i dag, om den faktisk er. Jeg kommer også til at vise jer en masse andre produkter fra Natasha Denona i videoen, som jeg kommer til at prøve. Og det er ikke billige produkter, som man kan købe for under 100 kroner og sådan noget. Men det kommer der andre videoer med på et andet tidspunkt. Nu synes jeg bare, det kunne være sjovt at prøve at bruge nogle lidt dyrere produkter. Jeg spurgte ind på min Instagram, hvad I gerne vil se for nogle farver. Og det stod meget lige mellem, I gerne vil se noget varmt, og I gerne vil se noget blåt. Så jeg tænker, jeg laver så meget varmt, så nu prøver jeg at lave noget blåt. Og min bryn har jeg lavet på forhånd, og hvis I sådan tænker, hvad er det, jeg har brugt til at lave dem med, så har jeg brugt de her brow contour fra Benefit, nogle af mine nye yndlingsting. Jeg har brugt farve nummer 1 og farve nummer 3, fordi jeg har ikke fået farve nummer 2, som er min farve, så det er ret trist, så jeg bruger 2. De er virkelig, virkelig gode. Så jeg tænker bare, at vi skal komme i gang. Til at prime mit øjenlåg har jeg fået noget fra fra Natasha Denona, som er en eyeshadow base. Der står ikke så meget mere end det eyeshadow base. Sådan en lille børste her, som man skruer på, tror jeg, for at få produkt ud. Okay, ja, der kom produkt, kan jeg se. Jeg håber ikke, det her det er sådan en, som er beregnet til, at man har meget fedtet øjenlåg, fordi det ved jeg, nogle primer er, fordi jeg har ret tørre øjenlåg. Okay, pigmentering er der i hvert fald. Wow! Okay, jeg har taget alt for meget her i forhold til den pigmentering. Jeg mener i hvert fald også noget, der skulle være meget med Natasha Denona er. Hendes ting er meget, meget, meget pigmenteret. Så ved jeg heller ikke lige, hvorfor jeg tog så meget, fordi holy, den her, den er så pigmenteret, at jeg tror, jeg vil kunne lave et cut crease med det, og det vil blive fint. Altså, det er jo nærmest en concealer. Om den så er en god base, det ved jeg ikke, men pigmenteret, det er den i hvert fald. Så hvis man gerne vil have en pigmenteret øjenskyggebase, som ligesom fjerner alt på ens øjenlåg, nogle har jo tydelige blodårer på øjenlågene, så er det her i hvert fald the way to go. Om jeg har noget at sætte basen med fra hende af, det har jeg ikke lige umiddelbart. Der er ikke nogen sådan nude øjenskygger i nogen af paletterne, så jeg tager en loose setting powder, som er også fra Natasha Denona, som hedder Invisible HD Face Powder. Jeg er altså lidt bange, når noget hedder noget med HD til ansigtet, fordi det kan betyde, at det giver flashback. Jeg putter det på en lille fluffy brush og sætter det, selvom jeg er lidt bange for, at det bliver meget tørt. Jeg kender ikke puderen her, men nu gør vi det altså bare. Jeg synes, den føles tør basen, men det kan jo være lidt dejligt, hvis man har olieret øjenlåg. Og så tænker jeg, at vi skal til at kigge på de skygger der. I kan se, at der er en masse blå herovre i siden. Der er selvfølgelig også de lilla, men der er en masse blå, og det er dem, vi kommer til at fokusere mest på i dag. Jeg ved ikke helt, hvad vi laver for et look. Jeg har aldrig prøvet at bruge paletten før, så det er sådan lidt first impression-agtigt. Jeg tager en helt ren børste her. Farverne hedder sådan noget her. Vi starter med den, der hedder Kotao. Sådan en blålig himmelblå-agtig farve. Putter det på børsten. Jeg plejer altså lige at drysse sådan her ud. Der ser ud til det rimelig meget. Tænker jeg, at vi bare lige prøver at påføre her in the crease. Altså, jeg havde faktisk troet og hørt sådan, at de skulle være mere pigmenterede. Nu prøver jeg ikke at børste den af og se, hvad der sker. Til den her pris tænker jeg virkelig, at de her øjenskygger bare skulle blende som en drøm. Og jeg tænker helt klart også, at de bare skulle være mega pigmenterede. Nu er blå ikke lige den farve, jeg plejer at bruge mest, så jeg ved ikke, hvordan pigmenteringsniveauet er på sådan nogle blå her, men det ser da lovende ud, synes jeg. Altså, jeg føler, at jeg bygger det ret meget op. For eksempel Anastasias øjenskygger plejer jeg altid kun skulle have sådan et eller to dyp i her, men der sker der noget her. Altså, jeg synes, der er rimelig god pigmentering på, faktisk, og den blender også fint, men nu er det selvfølgelig kun én skygge her. Tænker da, der er sådan rimelig god pigmentering på, og sådan, det ser meget fint ud. Der tænker vi lige kan intensivere lidt med den mørkeblå herude, og hvad hedder den? Den hedder Navy. Meget godt navn til en mørkeblå, tænker jeg. Prøv at dyppe lidt forsigtigt ned i den, så det ikke går alt for meget amok lige pludselig ud af ingenting. Jeg var altid lidt bange for, når man laver blå, at det sådan kan blive lidt mudret i det, men nu må vi se, hvad der sker her. Det ser da lovende ud, synes jeg. Jeg synes, de blander fint sammen og har en fin pigmentering og sådan. Det er meget fint. Jeg tænker faktisk, at vi er nået til et punkt, hvor der skal cuttes en crease, hvis det er det, jeg vil lave. Og faktisk mener jeg, at det er en stor trend her for tiden, eller har lige været sådan at lave et øjenlook med skyer. Det er ikke noget, jeg nogensinde har prøvet, for jeg har overhovedet ikke set nogen videoer med det eller noget. Jeg har bare set looket, så det kunne være, at jeg skulle prøve. Det kunne også være, at jeg bare skulle lade være, fordi det måske er mega svært. Det kunne være meget sjovt. Jeg har også en hvid eyeliner. Det kunne også se meget fedt ud. Og så kunne man lægge den sølv. Og ja, jeg drømmer allerede, kan høre det. Det kunne være, at jeg bare skulle kaste mig ud i det, og så bare håbe på det bedste og tænke, hvis det bliver dårligt, så bliver det dårligt. Jeg kan ikke tale, mens jeg laver et cut crease, så nu gør jeg bare mit bedste, og vi prøver at lave de skyer og se, hvordan det bliver. Jeg har aldrig prøvet det før, så jeg er lidt bange, men nu prøver vi bare. Jeg går i gang nu, og jeg er virkelig, virkelig bange.
Okay, jeg ved overhovedet ikke, om det her ligner en sky, og om jeg kan gøre noget lignende på det andet øje, men vi gør bare et eller andet, og vi prøver bare, og det er bare for sjov, og det er meget hyggeligt. Det ser meget sjovt ud. Det er ikke det cleaneste cut, men når vi skal ind med en hvid eyeliner, jeg tænker, at det er okay. Vi går videre, og jeg synes, det er meget cute indtil videre, faktisk. Jeg er meget stolt af min lille sky-shape her. Nu er det andet øje, og jeg græder, hvis det ikke bliver nogenlunde ens. Okay, det bliver ikke helt ens, men er skyer nogensinde ens? Nej, så det er okay, siger vi i hvert fald. Jeg synes, det ser meget sjovt ud. Og hvis nogen er interesseret i at vide det, så bruger jeg min Tarte Shape Tape til at cutte det ud med. Det er ikke en concealer, jeg bruger til andet end cut crease, faktisk. Jeg synes ikke, den er særlig god på huden, men selv cut crease her og sådan noget, der fungerer den egentlig meget fint. Nu skal mine små, ikke særlig symmetriske skyer i hvert fald sættes med noget, tænker jeg. Altså, jeg er faktisk rimelig stolt af det her. Jeg tænker, den øjenskygge, jeg umiddelbart kunne synes, vil være nice derpå, det den har helt sølv en. Jeg synes, den er så flot. Der er ikke nogen hvid, så jeg tænker, at jamen, så må vi jo bare køre med lidt sølv. Det kan jo også være lidt skyagtigt. Så vi kører med ren sølv, og jeg tror, at de her shimmers, de er sindssygt pigmenterede. Nu må vi se. Nu har den endda en base at lægge sig på, så vi håber. Og jeg putter det bare på med en lille børste her. Jeg skulle lige til at sige, at jeg ikke synes, den var pigmenteret nok, og så kommer der sådan en kæmpe stor klat pigmentering, hvor jeg bare er sådan, wow, det er flot. Men faktisk er jeg en lille smule skuffet over pigmentering. Nu har den endda en våd base at komme på. Jeg synes faktisk ikke engang, den gør det sådan helt sindssygt vildt, og det havde jeg ellers regnet med. Jeg synes også, når jeg tager den op nede på paletten, at der kommer rigtig meget fallout ud. Nu er det også en meget lille børste, men det skal det jo være, for at det bliver præcis det her, ikke? Så jeg synes faktisk, den er en lille smule skuffende. Den har lidt flere fallout, end jeg ville ønske, den havde. Nu har jeg puttet alt det glimmer på, jeg ville have på den her, eller glimmer sølv øjenskygge, så jeg putter lige det andet på det andet øje off camera og kommer tilbage. Pigmentering er vild, men konklusionen er, at der er alt for mange fallouts. Altså, jeg har sølvglimmer i hele ansigtet nu, og der er ud over hele mit bord og sådan noget, så fallout alt for mange, men pigmentering er vild, så man kan selvfølgelig styre det lidt mere eller mindre. Det er jo fedt at have en vild pigmenteret farve, også til f.eks. lidt halo eye eller sådan noget, men lidt for mange fallout til mig. Nu kommer der præcisionsarbejde mere, som jeg er lidt bange for, og det er med den her hvide eyeliner. Det er bare en NYX White Liquid Eyeliner. Jeg har ikke prøvet den før, så jeg er lidt bekymret. Nu kommer jeg til at være rigtig stille igen, fordi hvis det her bliver grimt, så er hele looket ødelagt. Det gik okay, det kunne godt have gået bedre, synes jeg, men det gik... Jeg er faktisk okay tilfreds. Det kunne have været meget, meget, meget værre. Jeg synes faktisk, det er meget sødt, og det er helt okay, det ikke er symmetrisk, synes jeg, fordi det gør det bare lidt mere cute. Og jeg tænker faktisk, det kunne være cute, det har jeg også set, at lave nogle små stjerner udenom. Jeg prøver lige... Det ser da mega cute ud. Føler, jeg maler mit ansigt i stedet for at lægge makeup, men det er vel okay. Jeg håber, I synes, det her ser lige så cute ud som mig, for ellers så bliver jeg lidt ked af det, fordi det er virkelig, virkelig, virkelig svært. I kan prøve derude, men det er virkelig, virkelig svært. Det er sådan her, mine øjne kommer til at se ud. Der kommer selvfølgelig lidt nedenunder os, og det er et meget anderledes look. Nok ikke særlig hverdagsagtigt, nok lidt anderledes end alt muligt andet. Nok ikke helt perfekt, men jeg kan faktisk rigtig godt lide det. Jeg synes, det blev meget nice. Så jeg tænker, vi skal videre til huden nu. Som primer bruger jeg min Marc Jacob Kokos. Coconut primer hedder den. Der røg ud over hele min computer. Hej. Men det er min yndlingsprimer, nu er den bare over det hele på min computer også. Det er dejligt. Den primer, jeg virkelig, virkelig godt kan lide, fordi den fugter helt vildt godt. Det er heller ikke den billige ende, så nu tænker jeg, det går vi bare amok med i dag. Produkter, som er en lille smule dyrere. Så jeg har fået to foundation her fra Natasha Denona, og de hedder Foundation X, som skulle være full coverage, og jeg har dem i to forskellige farver. Så jeg blander dem for at få en perfekt farve. Så tænker jeg bare lige lægger et pump ud her. Og den er full coverage, så jeg har ikke taget særlig meget af den. Jeg tror ikke, en børste er den rigtige til den, men jeg magter simpelthen ikke gå ud og finde en beautyblender. Men det er i hvert fald en ting, der er helt sikkert. Den er meget fulddækkende, synes jeg. Måske lidt for mat til mig, men hvad ved jeg? Jeg har ikke rigtig set, hvordan den tør ned. Jeg kender den faktisk ikke, så jeg kender ikke rigtig finish på den. Den ser ret mat ud, men ikke for mat. Altså, det er sådan en mat, som jeg godt vil kunne klare, selvom jeg har tør hud, føler jeg. I hvert fald med en fugtgivende primer under. Den føles faktisk ret god på huden, så jeg tænker, vi skal sætte den, og det bliver med Natasha Denona Invisible HD Face Powder, og jeg håber, jeg siger hendes navn rigtigt, ellers har jeg sagt det forkert hele videoen. Men den sætter vi med en setting brush. Har jeg ikke det et eller andet sted? Nå, jeg har ikke engang fået concealer på. Hvad har jeg i gang i det? Fordi den er så full coverage, at jeg ikke føler, at jeg har brug for det. I den boldgade, der går vi helt den anden kategori. Der tager vi Gush, som er rigtig billigt. Det er sådan en full coverage en, så vi kører in the full coverage line. Så jeg tager bare nogle få dots nu, når foundation er så full også. Jeg ved ikke, hvorfor jeg var ved at glemme concealer. Jeg elsker concealer. Jeg kan ikke leve uden concealer. Hvad var jeg
hvad laver jeg? Men den er faktisk rigtig, rigtig fin til prisen. Det er sjældent, at sådan billige concealer er rigtig full coverage, så det var derfor, jeg gerne ville have den med i dag, så I kunne se, at det kan man altså godt få fra drugstore, som det jo egentlig hedder. Nu er det så tid til den puder der, som jeg snakkede om før. Den er ret mørk i det, så jeg håber ikke, at den bliver alt for mørk på huden. Det er nok meget godt, at jeg er lidt lys og har taget en lys concealer. Så tror jeg, at vi bliver godt og grundigt pudret. Jeg har ikke nogen bronzer fra Natasha Denona, så der bruger jeg Marc Jacobs Omega i farven 104 Tantastic. Den er kæmpestor, og den dufter af kokosnød og også rigtig flot. Putter den på den her børste, og I ved, kører rundt i cirkler, hvor at jeg vil have min bronzer. Tænker jeg er fint bronzed nu faktisk, så skal vi videre til et Natasha Denona produkt. Og det er en highlighter, den hedder Natasha Denona All Over Glow. Tager en ren børste her, som jeg ikke har brugt til noget for. Okay, den har også masser af fallout. Det var da mega synd. Jeg ved ikke, hvor pigmenteret den er. Jeg synes ikke, den... Altså, den kommer med et glow, men igen, det er sådan lidt... Det er lidt et settled glow på en eller anden måde, hvor jeg er meget til sådan et vådt, voldsomt glow. Og det havde klædt det her look, synes jeg i hvert fald. Det er i hvert fald ikke lige min type highlighter, det her, vil jeg sige. Desværre. Så har jeg også en blush fra hende, og det er to blush i en. Det er blush dupe nummer 2. Jeg tror mest, jeg er til den shimmery, men vi prøver at blande. Jeg blander tit blush. Jeg er ikke så blush-typen, I ved det, men jeg synes faktisk, den er okay. Så tænker jeg, det er tid, så vi lige skal lidt under øjet. Vi prøver at tage den her, som har sådan to ender, så vi får bundet det hele lidt sammen. Jeg tænker faktisk, at jeg gerne vil have vipper på i dag, faktisk bare fordi det er et ret vildt look, der kræver lidt, ikke? Først skal vi selvfølgelig have lidt mascara på. Der bruger jeg min super fan her fra Smashbox. Super god mascara, men den ligger jeg bare et lille bitte lag af. Den er virkelig god, fordi den giver rigtig meget volumen, synes jeg, og den løfter vipperne helt vildt godt, og den har en sådan tynd indeni. Den er tynd ude i spidsen, hedder det. Det er det, jeg vil sige. Så man kan ramme helt ind til de inderste vipper. Så fik jeg mascara på, og til vipper tænker jeg, at jeg vil bruge Dove Lashes her i stylen Sasha Fierce. Og den putter jeg lige på, og så vender jeg tilbage. Og nu fik jeg vipper på, og det klæder altid looket helt meget, synes jeg. De er virkelig, virkelig smukke. Det kan være, det var dem, jeg skulle have fået til guldtuben. Sidste step er nået til læberne. Jeg har lige næsten fået den her ind ad døren, som er Fenty Beauty's nye gloss i farven Diamond Milk. Og den tænker jeg vil passe meget godt til, fordi den er sådan meget sølv shimmery-agtig, også lidt hvid i det. Jeg synes, læbestiften ser rigtig godt ud til. Det er et ret vildt look. Det er ikke et hverdagslook. Det er et meget anderledes look. Det er nogle anderledes farver, end jeg plejer. Men jeg håber, I synes, det var spændende at se. Jeg håber, I synes, det er blevet godt. Please don't judge, hvis I ikke synes. Altså, selvfølgelig må jeg have jeres holdning, ikke? Men det var virkelig svært at lave, og jeg har aldrig prøvet det før. Jeg skulle bare prøve det for sjov, og jeg synes faktisk, det er blevet virkelig, virkelig flot og virkelig vildt. Altså, det er noget helt andet, end jeg nogensinde har lavet før. Hvis vi lige kigger overall på paletterne, så vil jeg sige, at nu har jeg selvfølgelig ikke prøvet alle farver, så jeg kan ikke bedømme det helt. Men de er meget fine, men jeg synes, man kan få nogen til meget billigere penge, som er lige så gode. For eksempel Anastasia og Urban Decay og Morphe faktisk lige frem synes jeg er på niveau med dem. Nu har jeg ikke prøvet alle, så jeg kan ikke udtale mig om det hele. Men jeg synes i hvert fald bare, at det stadig kunne være sjovt at lave et look med noget lidt dyre makeup, særligt øjenskyggepaletten, der var i fokus. Det håber jeg, I også synes, det var sjovt. Hvis I har nogle andre sjove ting med makeup, I kunne tænke jer at se, med meget gerne smide en kommentar med det. Ellers håber jeg, at I synes, det var fedt at se. Jeg synes i hvert fald, det var fedt at lave. Og så håber jeg, vi ses i min næste video også. Hej hej!